Nu er klokken ved at være mange, og der er blevet mørkt udenfor. Vi har siddet nede på skolen og læst til eksamen hele dagen, og ved at være ret godt trætte. Det fede ved den uddannelse, det er jo, at vi lærer det helt fra bunden. Vi starter op fra dag 1, og så lærer vi jo, hvordan hele verden hænger sammen. Helt fra de mindste molekyler, protoner og elektroner, hvordan binder de, hvordan går de sammen, og danner større molekyler, og det er en skala, som vi ser ud i industrien, når man skal lave det ene og det andet. Ja, og så lærer man jo også en hel masse om databehandling og regneteknisk og også lidt programmering. Jeg synes også, det er fedt, at vi ikke bare kan komme ud og blive kemilærer eller skal forske, men vi rent faktisk kan komme ud til nogle virksomheder og være med til at forbedre og udvikle nogle processer og nogle metoder. Ingeniørfaget er bare fedt, fordi det er meget håndgribeligt. Man kan gøre dem til at lave alle mulige forskellige ting. At det er stadigvæk en meget åben uddannelse, selvom det er meget håndgribeligt, at man rent faktisk kommer ud og får fingrene i tingene. Det er fedt at være studerende. Det er til tider rigtig hårdt, men der er meget fleksibilitet i det at være studerende, at man lidt selv kan lægge sine timer, som man nu synes, de skal ligge. Samtidig med, at der også er rigtig mange sådan, tider, der er hårde, fordi at man skal lære en masse nye ting hele tiden. Men det er også det, der er mega fedt. Det her med, at man lærer noget nyt, og man står op og sådan, kan vide, hvad jeg kommer til at vide noget om i dag. Strukturen minder jo ret meget om gymnasiet i forhold til, at vi har meget sådan klassisk undervisning og opgaveregning. Og så har vi også en masse laboratorie, hvor vi laver nogle forskellige forsøg, både nogle, som er givet til os, og også nogle, hvor vi selv skal udvikle forsøg. Det er jo blandt andet i vores projekter, som vi har på hvert semester. Underviserne er simpelthen, de er virkelig klasse, synes jeg. Og de er altid bare mega søde, hvis man, der er et eller andet, man ikke forstår os. Og ikke mindst, så synes jeg, at det er mega fedt, hvor søde vi er til at hjælpe hinanden. Altså, fordi størstedelen af de spørgsmål og problemer, jeg har, får jeg jo, føler jeg, får hjælp til af andre. Ja. Som enten selv lige har haft det problem, eller som måske forstår det. Og så bagefter kommer der noget, som de har problemer med, som jeg kan forstå. Og så lærer man også selv noget ved at kunne lære det videre fra sig. Jo. Nej, men du har en god stemme. Det er godt, man skulle blive radiovært. Hvis det er kemi noget, det fejler, så kan man altid blive radiovært. Det kan sagtens være.